Hej og velkommen tilbage. Det er blevet tid til mine septemberfavoritter. Jeg var i Hunkemøller undertøjsbutikken med en kunde, og vi skulle selvfølgelig købe undertøj. Da hun så var gået, så sneg jeg mig ind igen, for der så jeg de her små flasker, de har. Og det minder mig om, det jeg lavede modeshows. Det her er en form for bronze shine. Og jeg synes ikke, at jeg har oplevet, at den smitter af på tøjet. I love it. Af alle deodoranter er og bliver det her min favorit. Det er Rexona, den hedder Invisible Black and White, og det gør den, fordi det vil sige, når du har den under armen, ligegyldigt om du har sort eller hvidt tøj på, så kommer der ikke mærker. Og det synes jeg er så irriterende, at det bliver helt hvidt under. Så Rexona, Invisible Black and White, favorite. Du kan få den i normal. Se, alle spørger mig jo hele tiden om mine makeup favoritprodukter, og jeg har jo sværget til i meget lang tid at bruge MAC Concealer under øjnene. Men NARS er et mærke, jeg faktisk brugt for 20 år siden, da der var en lille bitte butik, der hed Blitz inde i København, som havde importeret NARS. Nu har man NARS i alle Sephora, som ligger rundt omkring i Danmark og på nettet, og de har altså en blændende god concealer. Det der er med den, det er, at man skal ikke lægge for tyk lag, fordi den er ret kraftig. Og det vil sige, at hvis man som mig har poser under øjnene, så kan det godt komme til at klistre lidt, når man lægger mascara. Så en god idé er tyndt lag, og lige vente til den har lagt sig, før man lægger mascara. Men NARS Concealer, vi skriver nummeret hernede under. Ny favoritting er, at jeg er jo gået lidt tilbage til nogle af de ting, jeg gjorde sådan i 90'erne og 00'erne. Selvfølgelig kun det, der er trendy. Og der brugte jeg altså lip liner rigtig meget. Og for mig er lip liner ikke noget, der skal være super mørkt. Det skal være nærmest den samme farve som din læbe. Så jeg har været inde og købe den hos MAC, der hedder Dervish. Og den har faktisk fuldstændig samme farve som mine læber. Og så har jeg bare lagt en fuldstændig samme farve læbefarvet lipgloss ud over. Og det gør, at min lipgloss holder bedre, fordi jeg har en lipliner under, men det gør også lige, at jeg har lavet outlinen. Så Dervish lipliner fra MAC, favorit i september. September favorit. Jeg ved ikke, hvad... Jo, jeg ved faktisk godt, hvordan det skete. Min mor og far var på Bornholm, og når man tager til Bornholm, så tager man tit over Sverige, fordi man sejler fra Ystad. Min mor er halvt svensk. Jeg er vokset op med knækbrød. De kom hjem med, du ved, den der kæmpe store hele møllehjul af knækbrød. Og jeg synes, det er så lækkert, så nu har jeg fundet ud af, at man kan få det her Leksandsknækker i Irma. Og der har de alle mulige, der får man sådan en lille trekant, og når man nu bare er lille bitte mig og min hund, så vil det være fjollet at købe et møllehjul. Knækbrød er noget, jeg bilder mig ind, der er meget bedre end rugbrød. Det tror jeg ikke, det er. Kulhydratsmæssigt, I don't care. Jeg får ikke ondt i maven af det, ligesom jeg gør rugbrød, og det er godt med en lille æg og en lille reje og ja... Endnu en skør tantefavoritting i mit liv. Min sidste favoritting i denne her omgang, det er, at jeg, negleautist, har valgt ikke at have min nummer 11 rød farve. Jeg er gået tilbage til French manicure. Og det havde jeg i 10 år, tror jeg, igennem 90'erne og hele vejen igennem 0'erne. Og så fik jeg lyst til det igen. Det var egentlig, fordi jeg satte den hos min negledame Krisa, og så sagde jeg, hvad, skal vi prøve en anden farve? Og så var hun sådan lidt... Nej, det skal vi ikke. For hver gang jeg skifter farve på dig, så bliver du ulykkelig og kommer tilbage. Og så sagde hun, hvad med fransk? Og grunden til, at jeg ikke har fransk i så mange år, er, at når man får lavet det med gelé, og man som mig har med så meget tøj at gøre, så får man sorte spidser. Så det her er egentlig en prøve. But so far is a big favorite. Franske negle, lille smule rosa på selve topneglen. Det her er min egne negle, det er ikke en chip. Og så er der bare malet den lille hvide fine kant på, som gør, det hedder French manicure. Så det var mine septemberfavoritter. Det er egentlig sjovt, når jeg hver gang skal lave det her, og ligesom skal samle sammen med alle de ting, jeg har fået op under neglene, når jeg er ude at shoppe, og jeg lige pludselig finder en ting og tænker, can't live without it, eller skifter negle. Så er det altid en 7-8 ting hver måned, jeg tilfører i mit liv. Og det er ikke dyre ting, men det er ting, jeg køber, fordi jeg mangler dem. Det synes jeg er sjovt, og det er også en dejlig måde at reminde mig selv på, at jeg hele tiden er ops på at gøre noget lækkert ved mig selv, for at jeg får det bedre. Det håber jeg også, du lægger mærke til ved dig. Ha' en fortsat dejlig september.